Ej, det tør jeg altså ikke. Jamen Louise, det skal du. Det er noget, som vi har aftalt. Okay, så gør jeg det, selvom jeg ikke er meget for det. De tre tøser sad en mørk aften inde på Bodils værelse og spillede slå med terningen. De fandt på 6 forskellige ting, som de skulle gøre, når de slog med terningen. Louise var den første til at slå. Hun slog en 4, så derfor skulle hun gå ned i ligehuset 3 veje fra Bodil og filme det lig, som hun ville se. Louise, i morgen kl. 00 går du ned i ligehuset, tager videokameraet med og filmer det, du ser. Louise gik hjem og tænkte på, hvordan hun skulle takle det hele. Hun havde altid været bange for ligehuset. I hvert fald lige siden den dag, hun var med hendes morfar på arbejde. Den dag skete der noget mærkeligt i det ligehus, som hendes morfar arbejdede i. Hun var ikke ret gammel, og så var hun syg den dag. Hun gik rundt og kiggede sig lidt omkring i ligehuset. Hun stod og kiggede på en ung piges lig. Pigen var smuk, nok ikke mere end 19 år. Hun havde langt sort hår og en yndig hvid kjole på, og en fin guldhalskæde i hånden. Louise syntes, at det var en vældig fin guldhalskæde, som pigen havde i den ene hånd. Hun ville da bare lige kigge lidt nærmere på den. Bare lidt. Hun ville bare lige se den lidt tættere på. Hun tog fat i den fine guldhalskæde, men i det hun rørte ved den, lukkede pigens hånd, og hun skyndte sig at give slip. Lyset slukkede, og alt forsvandt for hende. Hun blev dårligere og dårligere. Hun faldt ned på gulvet og lå og rystede. Hendes morfar vendte sig om og prøvede at tænde lyset igen. Strømmen var gået. Morfaren hjalp hende op, og de kørte hjem igen. Efter lidt tid fik hun det godt igen, men hun har aldrig glemt pigens ansigt, eller hvordan hendes hånd lukkede sig ned over halskæden. Næste aften gjorde Louise videokameraet klar og skyndte sig over til Bodil, før hun gik over i ligehuset. Da hun kom hen til Bodil, var Sissel der også. De skulle lige snakke sammen, før Louise tog afsted. De aftalte, at Louise skulle være tilbage hos Bodil kl. 1. Jeg gik ud af Bodils hus og fortsatte ned ad en lille smal sti, der førte ud til de 3 veje, som man skulle gå nedad for at komme ned til ligehuset. Da jeg kom til ligehuset, tog jeg fat i dørhåndtaget, men døren var låst. Jeg fandt en hårnål og dirkede døren op med. Jeg åbnede døren en lille bitte smule og stak hånden ind for at tænde for lyset. Men der var intet strøm. Jeg gik ind ad døren og tog videokameraet frem. Der var helt mørkt, så jeg stillede videokameraet på natstilling, så jeg godt kunne filme, selvom det var helt mørkt. Jeg gik lidt længere ind i ligehuset. Jeg kunne ikke se noget, og der var helt stille. Der lugtede virkelig dårligt. Mit hjerte hamrede og hamrede, og jeg var rimelig bange. Det blæste meget, og det var meget koldt. Ligehuset var et gammelt træskur og ikke særlig stort. Jeg filmede lidt i mørket, men det var svært, for jeg kunne ikke se en dyt af det, jeg filmede. Jeg syntes, at det var ved at blive rigtig koldt, og jeg kunne ikke holde lugten ud mere, så jeg begyndte at gå hjem til Bodil og Sissel igen. Da jeg var kommet et stykke væk fra ligehuset, hørte jeg et brag og smadrede glas. Det måtte vist have været blæsten, der smadrede ruderne i ligehuset. Klokken var lidt i 1, og jeg nærmede mig Bodils hus. Jeg begyndte at kunne se lysene fra Bodils værelse. Jeg kom hen til huset og gik op på Bodils værelse. Sissel og Bodil var vældig glade og spændte for at høre, hvordan det var gået. Jeg fortalte dem, at det var mørkt, og der lugtede virkelig dårligt, men det var gået fint. Jeg havde ikke set nogen lig, og jeg havde prøvet at filme i mørket, men jeg havde ikke set filmen endnu. De syntes, at vi skulle se filmen og se, om vi kunne se noget. Hey, prøv at spole tilbage, Bodil. Bodil spolede tilbage, og på skærmen var der noget, der kunne ligne en hånd. Skærmen blev pludselig lysere, og man begyndte på at kunne tyde nogle ansigter i mørket. Man begyndte at kunne se flere og flere døde lig, som bare lå der. Lige der, hvor Louise havde stået og filmet. Skærmen blev lysere og lysere, og man kunne se flere og flere lig. Lige pludselig kom der et stort brag, og alle vinduerne i ligehuset smadrede. Smadrede alle vinduerne, Louise? Nej, det gjorde de altså ikke. Ikke imens jeg var der. Først efter jeg var kommet lidt væk fra ligehuset. Man kunne se en masse glasskår spredt ud over hele gulvet. Det lignede, at Louise havde tabt kameraet, selvom hun faktisk stod med det lige i hånden. Ligene begyndte pludselig at bevæge sig.
Filmen flimrede. Skærmen var sort igen. Der var intet at se. Louise og Sissel besluttede sig for at tage hjem. Louise tog hjem og lagde sig til at sove. Hun havde lidt svært ved at falde i søvn. Hvorfor lignede alle ligene bevægede sig? Hvordan kunne glasskårene smadre, uden at Louise lå mærke til det, da hun filmede det? Hvorfor blev skærmen lysere og lysere, når der var helt mørkt? Hvordan kunne det være, at man kunne se ligenes ansigter og hænder, når der intet lys var? Det blev morgen igen, og Louise skulle i skole. De skulle have fysik. Hun var vildt træt, for hun havde ikke sovet særlig meget i nat. Louise faldt pludselig i søvn midt i fysiktimen. Hun faldt ned af stolen og lå og rystede. Der væltede en masse blod ud af hendes mund og ører. Alle fra hendes klasse løb hen til hende og prøvede at hjælpe hende, men der var intet at gøre. Det var for sent. Hun var pludselig gået i chok. Fysiklæreren ringede til ambulancen, og lægerne kom straks. De undersøgte hende, men der var ingen tegn på, at hun var syg eller havde en dødelig sygdom. Da man skulle begrave Louise, fandt man i hendes hånd en meget fin guldhalskæde, og kun hendes morfar havde set den før.